Ja. Jeg siger også rettigheder altid. Jeg har også, hvis det husker jeg på nu. Rettighederne. Det er jeg også nu. Nej, det skal jeg så også huske. Men altså, det er jo ikke kun mig, der skal stå for det hele. Når jeg kører med Colin, ikke også? Ikke noget. Det hørte jeg så ikke. Der giver mig en peppermante for det, altså. Ja. Men når jeg kører med Colin, så er det næsten altid mig, der skal gøre det ud. Det er jo ham, der bestemmer over mig, når vi kører, så... Ja. Man kan jo bare gøre de ting der. Ikke noget. Jeg prøver bare så godt jeg kan, men altså det er sgu ikke hele tiden det lykkes. Nej. Hvor er de døde hen? Jeg har ikke sirener over med lys. Ude for stationen eller noget andet. Hvad? Ja, det gør. Altså det her. Det er på en der. De har ikke nogen, det ser ikke ud som om de har noget på sig. Ja, her! Fuck! Du bliver ikke skudt vel, Anik? Ikke lige nu. Altså Anders han var admin, og han havde godt med på.